Kom så, damer! Spillet mod Herlufsholm, første division. Jeg synes, de har nogle unge, hurtige spillere, lovende spillere. Taktisk synes jeg, de falder lidt igennem, kan vi se i dag. Jeg synes, vi fighter som et hold hele vejen igennem. Det er ikke, spillet er ikke pænt i store dele af kampene, men jeg synes, vi viser, at vi har rutinen, vi har også farten, og jeg synes, vi fighter, som jeg ikke har set, vi gør før. Gerne fremhæve HC i dag. Jeg synes, hendes alder taget i betragtning, så gør hun det rigtig, rigtig godt. Jeg vil gerne fremhæve vores målmand for altid at snakke til os alle sammen. Jeg synes, den er fin. Stabil. Ikke noget helt vildt. Jeg synes, jeg ligger nogle fine afleveringer, og vi får nogle kontramuligheder på det. Og det er sådan set det, jeg skal med den.